Jeg kan godt vise det for dem. Hele klassen. 40 år. Skål. Det er bare farligt at tænke på, hvordan vi ser ud i 2011. Vi ses til jubilæumsfesten!
godt vise det for dem. Hele klassen, 40 år. Skål! Det var far, du tænkte på, hvordan vi ser ud i 2011.